God aften og velkommen her på Facebook på en ganske særlig aften. Vi skal nemlig have sat gang i kvalrunden Elite Round til EM-slutrunden til sommer i Israel for U17-landshold. Og det er så Danmark og Sverige, der er på vej på banen, der skal spille deres første kamp her i denne Elite Round. Et dansk landshold, som altså håber på at kvalificere sig til slutrunden til sommer. Vi skal have de to nationalmelodier, og vi starter med Sveriges nationalmelodi, Du gamle, du fria. Et svensk hold, som selvfølgelig også sigter efter at sikre sig en billet til slutrunden til sommer. Nu skal vi høre den danske nationalsang. Koncentrerede danske ansigter til en meget, meget, meget vigtig aften her i Silkeborg. En aften, hvor Danmark altså kan tage et stort skridt mod EM-slutrunden. Det er nemlig fire hold, der kæmper i den her gruppe om at opnå kvalifikation. Og to af holdene kan sikre sig adgang, altså nummer et. Og så er det sådan, at de bedste toer, de syv bedste toer, kan sikre sig adgang også. Det er næsten alle toerne, der kommer videre også, og derfor altså en rigtig god mulighed mod svenskerne, som er en af dem, vi skal kæmpe med om de her billetter. Vi fik også lige kigget på kampens dommer, og her får vi lige Danmarks hold, der ligner op til foto, og lad os da også lige ligne en startopstilling op for det danske mandskab. På mål har vi OB's Theo Nicoline Sander, så har vi en bagkæde bestående Malik Bakic på venstre bakken, Ludvig William Vrå Jensen, og så har vi Gustav Wagner, og så ude på højre bakken Gustav Fraglo. Så på midtbanen, spændende midtbanen, Valdemar Andreasen, Julius Bæk, og så Noah Nati. Og i front har vi topscoren i U17-ligaen med nummer 7, Alexander Simmelhak, og på kanterne har han Elias Hansborg Sørensen fra OB, og så Noah Sasa fra FC København på højre kanten. En 4-3-3 opstilling, som vi kender den fra DBU's ungdomshold, og fra selvfølgelig også fra diverse landshold igennem tiderne. Ukrainske flag også til stede her på Jysk Park. Og som vi kan se, så støtter dansk fodbold altså også Ukraines børn. Danmark skal starte med bolden, og her er altså Alexander Simmelhak i billedet. En meget spændende ung herre,
som har gjort det rigtig godt for Randers i U17-ligaen, og nu altså også har fået muligheden her på U17-landsholdet i en af de vigtigste kampe i karrieren, må man formode. Så er vi i gang. Og der er som sagt altså fire hold i den her gruppe. To af dem mødtes tidligere i dag. Det var Schweiz og Letland. Schweiz vandt med 1-0. Så har altså allerede lige sikret sig tre point til at starte gruppen ud med her. Men det var en meget, meget lige kamp. Tæt kamp, Letland, med stor mulighed for at udligne til allersidst. Så en åben gruppe, må man forvente. Og altså ingen lette kampe. Danmark, som spiller mod Letland på lørdag, og så Schweiz på tirsdag. Her har vi en af profilerne hos svenskerne, Shadel Kanga. Spiller altså til daglig i Leverkusen i Tyskland på deres ungdomshold. En af de spændende spillere, de har med, svenskerne. Og også deres venstre bak, som også er værd at lægge mærke til. Matteo Vindløf fra FC Bayern München. Så der er også nogle profiler for svenskerne. Lad os se her, hvad danskerne kan finde på. Nati ind til Julius Bæk, der er den eneste for det danske landshold, der spiller i udlandet, spiller i italienske Spezia. Sønderjyskes samarbejdsklub, han er også fra Sønderjyske oprindeligt. Tre Brøndby-spillere har vi også i startopstillingen. Brøndby, det hold, der er repræsenteret bedst i U17-truppen. Elias Hansborg Sørensen på bolden. Tilbage til Malik Bakit, en af Brøndby-spillerne. Og her en anden, Ludvig Vrå Jensen. Danmark starter altså fint på bolden her. Svenskerne trukket sig lidt tilbage. En god sværaflevering. Og så en lidt mindre heldig nedtagning. Og det er altså en utrolig vigtig kvalifikationsturnering, det her, for landstræner Kenneth Weber og mandskabet her. Det er jo desværre ved at være lang tid siden, vi har haft en ungdomsturnering, en slutrunde, er blevet aflyst 2 år i træk på grund af covid-19, og har altså ikke givet mulighed for de unge mennesker at komme ud og prøve sig af på den allerstørste scene, under det allerstørste pres. Noget, der selvfølgelig udvikler de her spillere, og derfor vil det altså være noget af en gulerod for det danske mandskab, hvis de kan sikre sig en billet til Israel, som er, hvor slutrunden bliver afholdt i slutningen af april og starten af juni. Her er svenskerne på spil, og det er lige ved at blive en god mulighed til Shadel Kanga, men også vågent målmandsspil fra Theo Sander, OB-keeperen. Sander, som altså allerede sidder på bænken i Superligaen for Aalborg for OB. Her får vi lige muligheden igen. Det er godt taget med, og så forsøger han at lob over Theo Sander. Sander, som også har været på prøvetræning i Juventus. Og altså en ombejlet herre.
Her går dansk spil. Er også påpasseligt forsvarsspil fra Bayern München-spilleren Matteo Villeuf. Det var ellers Noah Sasa her fra FC København. En af de, endnu en af de spændende nye unge spillere fra FCK's ungdomsafdeling. Og har allerede fået sin debut på førsteholdet. Sasa, som kom ind mod PSV Eindhoven i seneste Conference League-kamp, fik 15 minutter. Og der var kampen selvfølgelig tabt, men alligevel en stor oplevelse for en så ung spiller. Blot 16 år. Netop rykket op i FCK's U19-trup. Det er altså noget, der gør sig gældende, det her med, at der er nogle spillere, der har taget nogle store skridt på det seneste, og altså hoppet direkte ind i startopstillingen her på U17-landsholdet. Jeg har også en Nur Nati fra Brøndby, som ikke havde mange kampe for ungdomslandsholdene, inden han starter den her blot to kampe, når han spillede. Jeg har også i front Alexander Simmelhak, som også blot havde spillet to ungdomslandskampe inden i dag. Simmelhak, som har scoret urimelig mange mål i U17-ligaen. 22 mål i 15 kampe er han noteret for. Det har altså givet ham en mulighed her for start. Og ved siden af ham har han også en meget målfarlig herre, Elias Hansborg Sørensen, med 18 mål i U17-ligaen. Så det er virkelig nogle målfarlige typer, vi har oppe i front, og heldigvis for det. Svenskerne. Kanka på bolden her. Ja, han finder alligevel en måde at komme ud af den situation på. Bayer Leverkusen-spilleren. Jeg synes, det er en okay dansk start. Har haft bolden meget. Har lige haft en enkelt chance mod sig, men ellers i kontrol. Svenskerne er lidt mere afventende. Spiller en 4-4-2-opstilling. Kanke, han har Emmanuel Tanner ved siden af sig. I front Tanner, som spiller i italienske Parma. Hansborg Sørensen med gode ting her, og der, så 1-0-føringen, og det er Randers FC's Alexander Simmelhak, der simpelthen har scoret så mange mål i U17-ligaen, og nu gør han det også for Danmark, og bringer holdet på 1-0 meget tidligt i opgøret her. Fantastisk start. Og godt overblik altså fra manden i billedet her, Elias Hansborg Sørensen, som virkelig snører svenskerne ude i venstre siden. En drømmestart for landsholdet her. Her får vi forarbejdet Hansborg Sørensen, og så står Simmelhak der, som han har gjort så mange gange i den her sæson for Randers. Og det er dejlige billeder, det her. Og Danmark er så på 1-0. En fantastisk start på det her, på den her Elite Round.
Og her, lige ved, Hans Borg Sørensen kommer igennem igen. Ja, en forrygende start, og de er så målfarlige, de to spillere her. Her var det altså nazist fra Hans Borg Sørensen. Og godt lige sådan at få de værste nerver væk, og lige få åbnet helt op for posen, for at vise, hvad man kan. Der kan godt gå lidt stillingskrig i sådan nogle kampe her, hvor der er så meget på spil. Og her måske en mulighed mere. Ej, den løber ud over baglinjen. Der er altså 8 grupper, som spiller Elite Round. 7 af dem spiller i de her dage, mens en enkelt gruppe først bliver afgjort senere. 8 grupper, hvor der skal findes 15 hold, der skal med videre. Der skal sammen med Israel skal deltage i slutrunden. Så de 8 gruppevindere går selvfølgelig videre, så de 7 bedste 2 år. Og en sejr i dag vil altså putte Danmark et meget godt stykke hen. Så har man Letland næste gang. Letland, som på papiret i hvert fald er det svageste hold i gruppen. Hvis man kan slå dem, så er der altså rigtig, rigtig gode muligheder for en EM-slutrunde. Danmark var ikke med senest i 2019, men de var med i 2018. Hvor det endte med 3 nederlag desværre. Så der er også lidt en revanche der. Selvom det selvfølgelig ikke var de her spillere, der var med dengang. Men inden den her kvalifikationsturnering gik i gang, der var det faktisk Sverige, der var det højeste seedede hold i den her gruppe. Så derfor vil det være en kanonskalp, hvis danskerne kan køre den her hjem. Men der er lang vej nu. Jeg kan se, at der er nogen inde på vores Facebook-side, som spørger efter nogle specifikke spillere, hvor de er hen. Jeg kan godt lige løbe bænken igennem, og så man får dem med også på bænken sidder Asger Lett Andresen, Matteo Grosso, Malte Bøndergaard, Emil Winter Højlund, Mads Nybo Lauritsen, Nikolaj Lund og Magnus Munk Bjørnholm. Jeg har ladt mig fortælle, at Bertram Larsen, som også skulle have været med på bænken, eller som skulle have været med i truppen, er blevet syg og ikke med, og jeg har altså ikke fået noget at vide om Oscar Højlund, som er den sidste spiller, som skulle have været, eller som er med i truppen, men ikke med i kamptruppen i dag.
tvillingen, altså Oscar Højlund, til Emil Højlund. De to FCK-spillere, som også er med i truppen. Og Jørgens Bak til danskerne. Valdemar Andreasen fra FC Midtjylland går ud for at eksekvere en af de spillere, som har noget europæisk erfaring fra FC Midtjyllands Youth League-eventyr. Og her sparker han den ind over. FC Midtjylland, som har gjort det meget godt i Youth League efterhånden nogle år, hvor de har været med. Giver altså også en fed erfaring til flere af de unge FC Midtjylland-spillere. Og også en Mads Nybo Lauritsen på bænken, der spillede en del af kampene. Og frispark til Noah Sasa. Det var vist god nok. Bliver holdt godt i af Matteo Vinløf, Bayern München-spilleren, som fylder godt derovre på venstre bakken. Og altså også i højre siden, at danskerne kom til, altså i svenskernes højre side. Ja, frispark til svenskerne. Simmelhak, målscoren, som vi havde i billedet. Har så altså også haft sin, eller fået sin debut i Superligaen. Kom ind mod Viborg i for en måneds tid siden. 16 år, yngste mand i den danske trup. Er altså fra november måned. Så det er stærkt allerede nu at komme ind og gøre sig gældende. Er oprindeligt fra Roskilde, fra FC Roskilde, hvor han blev hentet til i sommerpausen sidste år. Hvor han altså også bumpede masser af mål ind for FC Roskilde. Nu går han det samme for Randers, så nu scorer han altså også for Danmark. Talentfulde angriber. Og det er lidt interessant, at vi begynder at se flere af de her tredje kvartals og fjerde kvartalsspillere i på U-landsholdene. Det er nogle gange meget de spillere, der er født i de tidlige måneder her året, som kommer på de her landshold. Men er flere i truppen her, der både er fra tredje og fjerde kvartal, og det er altså godt at se. Det var noget, der har været fokus på. For Sverige har to af de største profiler, som vi allerede har nævnt. Venstrebakken fra Bayern München, Vinløf, og så Kanka op foran af begge to decemberbørn, og altså relativt sen. Nu skal vi lige følge den her mulighed. Sasa ud på højre kanten, trækker ind og sparker langt over.
Ja, fint at se, at vi får troet svenskerne. Der er gået lidt stillestand i det. Skal helst ikke gå ned i gear eller kadence, selvom vi er kommet foran hurtigt. Han kigger op, men kunne ikke rigtig finde nogen. Og sparker selv til. Her igen. Fint træk af Sasa ud på højre kanten. Simmelhak med på midten. Og han var stort set også den eneste, der sådan var rigtig klar derinde. Andreasen med en fejlaflevering. Der blev spurgt, hvor gammel de er. Det er altså årgang 2005, vi har med at gøre. Så de er 16 og 17 år. Fint dansk spil her. Og en god mulighed. Andreasen på bolden. Ud til Hans Bo Sørensen. Og prøver indlægget igen. Og blokeret til Jørgens Bak. Ja, fint dansk angreb, som starter helt nedfra. Andreasen med Jørgens Bakket igen. Klapsalver for publikum. Sverige, som jo godt kunne have haft Rooney Bacci med fra FC København. Stortalentet, som jo brillerer i Superligaen. Men Bacci er blevet udtaget til det svenske U21-landshold i stedet for. Og altså lige hoppet et par ungdomslandshold over. Men har spillet med, det, med de her drenge, Rooney Bacci, tidligere. Men til den her Elite Round er han altså ikke en mulighed. Danmark har også en meget talentfuld 05'er i Zidan Sertimer, som var med i den første kvalifikationsrunde. Sertimer, som skulle have været med på U19-landsholdet, men desværre blev skadet. Men var altså heller ikke udtaget til at skulle spille med U17-holdet, uanset hvad. Ja, det må være en indledning, som landstræner Kenneth Weber kan være rigtig godt tilfreds med. Danmark på bolden, og Danmark i kontrol, og Danmark foran 1-0.
Kanga er trukket meget langt ned i banen for at få bolden og få gang i noget spil. Kan så ikke finde medspiller her. Angriberen. Og så i stedet for Sasa ude på højre siden. Vi har set ham flere gange i de her raids. Nu får han et overlap. Han trækker ind i banen. Og der er Andreasen. Og sparket et godt stykke over, men fint dansk angreb endnu en gang. Og med det samme, svenskerne kommer en lille smule frem på banen. Så er der så et kontraangreb lige i hovedet af den. Her afslutningen. Og desværre et godt stykke over. Det var altså en god mulighed. Og godt raid fra Noah Sasa derude på højre siden. Han lavede frispark, og det er et godt frispark fra Nordnati. Taber lige duellen her, Gustav Fraglo, og så laver han lige et af det, man vil kalde et professionelt frispark. Nati, som jo lavede det lidt det forbudte skifte i sommer, skiftet fra FC København til Brøndby. Og bror til Nicolas Nati. Spiller i Stuttgart. Her er svensk dødbold. Og danskerne i flere omgange forsøger at få den væk. Kanga sparker til den. Danske anfører, Julius Bæk, får den fint fremad her. Danske sekser, om man vil, så en god aflevering til Hans Borg Sørensen. Han har en gang gjort sig gældende derudefra. Bliver overtaget her af Malik Bakit, som giver den en lille smule for meget. Og den er lige præcis røget ud over sidelinjen. Hans Borg Sørensen, altså igen på spil derude, de danske kanter, har været aktive her i den første halve time. Og gav altså også 1-0 målet. Det er ham her, han brød igennem efter 9 minutter og serverede den for fødderne af Alexander Simmelhack. Og husk, vi var så følger holdet hele vejen i de kommende kampe, de har her i Elite Round, her på vores Facebook-side. Både på lørdag og på tirsdag. På lørdag er det Letland, og på tirsdag er det Schweiz. På lørdag er det igen her på Just Park, og tirsdag er det i IKAST, at holdet skal i aktion. IKAST-stadion er så taget i brug, da de to sidste kampe i puljen skal spilles på samme tid. Den anden kamp er så spilles her på Jysk Park. Her er svenskerne. Indlæg derovre til Tanner, og Sander
har fingrene på den der. Fik ikke så meget power i den. Emmanuel Tanner, som stiger til værst her. Parma-spilleren. Parma, der så spiller i den næstbedste italienske række. Og så stadig spiller for ungdomsholdene Emmanuel Tanner her. Og også en spiller på bænken. Svenskerne Josef Bangala, som også spiller ned i Parma. Gustav Fraglo har trukket med frem. Og et godt indlæg her. Bliver så hættet væk. Malik Bakic tøver lidt for længe. Og så måske svenskerne med en mulighed her i omstillingen. Et godt dansk defensivt arbejde. Flyt den, bliver der råbt ned fra sidelinjen. Noah Nartey med en fin kamp indtil videre, må vi sige, ind på centrale midt, har gjort de rigtige ting i nogle kritiske situationer, hvor det kunne have været farligt. Valdemar Andreasen på bolden. Godt træk ind i banen her for et hjørnespark. Svenskernes højre bak, Elison Markuli, har haft en travl dag derude. Og bakning fra publikum her i Silkeborg. Bakket kommer ind her. Svenskerne, svensk hoved på i første omgang. Hvad så i anden omgang, Simlhak? Det var en halv stor mulighed, det her. Bakic ud til Nartey. Godt dansk spil her. Han mangler lige en afleveringsmulighed i anden omgang, og så i stedet for svenskerne med en mulighed. Ja, det får de heller ikke noget af. Sidder med fornemmelsen af, at det altså skal være en dansk scoring, hvis vi skal have en mere her i første halvleg. Og det ville altså være dejligt at kapitalisere lidt på det overtag, man har haft her i den første del af det her opgør. Jeg synes, det har været en flot kamp af det danske hold indtil videre. Sasa, undskyld, Fraglo, der har jagtet den. På baglinjen ender med Jørgens Park. Fjerde Jørgens Park til danskerne. Lad os se, om vi kan få lidt mere ud af det. Her. Ja, lige ved få et hoved på her. Ja,
Ja, frispark. Dansk. Nej, det bliver svensk frispark. Jeg synes nu, der blev begået et dansk frispark i første omgang. Jeg tror, at Nora Sasa er enig i den betragtning. Som allerede nævnt, så har ungdomslandsholdsfodbolden jo virkelig lidt under coronaen, hvor stort set alt er blevet aflyst. To EM-slutrunder i træk er blevet aflyst. Derfor er også mange af spillerne, som vi har på banen, der ikke har så frygtelig meget erfaring i landsholdsmæssig sammenhæng. Som nævnt, altså blandt andet målscoren til 1-0. Alexander Simmelhag spiller blot sin tredje U-landskamp. Mest rutineret er Malik Bakic på venstre bakken med 13 U-landskampe sammen med Magnus Munk Bjørnholm, som sidder på bænken i dag. Så Bertram Kvist, som ikke er med i kamptruppen i dag på grund af sygdom. De har alle sammen spillet 13 kampe. Dansk spil har Nornati. Får den ud i højre siden. Sasa igen med masser af fart. Kommer ind og tager udfordringen. Taber bolden. Kanga igen trukket langt ned. Hans Borg Sørensen vinder ikke den duel i stedet for svenskerne på bolden. Og her god nedtagning. Og en svensk mulighed. Hans Borg Sørensen kommer godt ned her og får frisparket. Jeg er sådan rigtig for første gang i svenskernes højre side fik vi set et angreb frem af banen. Hvor der var optræk til noget. Men ikke altså for alvor farligt. Gustav Wagner i forsvaret har sammen med Ludvig Vrå Jensen også gjort det ganske fint. Wagner til dagligt spiller i Sønderjyske. Anfører for deres U17 hold. Her så
måske en mulighed til svenskerne. De får altså ikke afsluttet deres angreb. Andreasen med mange fine gode ting her i Nordnarti. Han har Sassat over i højre siden. Og så skal vi måske have en 2-0-scoring. Og den kommer der. 2-0 til Danmark. Han har gjort det ganske forrygende. Noah Sasa flere gange over i højre siden. Og den her gang giver det altså en kasse. Og en meget, meget, meget vigtig 2-0-scoring lige inden pausen her på Jysk Park. 2-0 til Danmark. Og det kommer altså efter et ganske fint opspil, som vi får lige at nyde her, og en rigtig god assist fra Noah Nartey, som ligger den godt til rette, og så er det et glimrende spark fra Noah Donovan Sasa. Og fremragende assist, altså som sagt. Og de får også lige en krammer her. De har også spillet på hold sammen tidligere i FC København. Kender hinanden godt. Og svenskerne, nå, hvad så? De må skulle lidt længere frem på banen, må man tænke. I anden halvleg, når den kommer. Hvis de skal have noget med her i aften. Sasa. Lige ved det en god berøring, han får taget sig. Der er et godt spil her. Ja, hvorfor ikke? En mulighed igen her. Afslutning. Den her gang lige på fra Valdemar Andreasen. FC Midtjylland, kreatøren. Som også havde en fin chance tidligere, hvor han bragede den over. Den her gang var den på mål. Og det kan være næste gang, at den så også sidder bedre, og vi kan få en scoring. Han har altså kommet frem til nogle gode muligheder. Offside på en af svenskerne her. Et halvt minut tilbage af de første 45 minutter, som virkelig har stået i Danmarks tegn. Det har været en rigtig god premiere i den her Elite Round turnering for U17-landsholdet. Og nu handler det altså bare om i anden halvleg at gøre arbejdet færdigt. Og fortsætte med at være kontrollerende i opgøret her. Og selvfølgelig spændt på at se, hvad svenskerne de har at komme med i de sidste 45 minutter. Om de kommer længere frem på banen, eller hvad der sker. Her fløjter Igor Stoschewski af for første halvleg 2-0. Altså til Danmark på mål af herren her, Alexander Simmelhack, som gjorde det til 1-0 efter 9 minutter. Og så var det Noah Sasa, der gjorde det til 2-0 efter 42 minutter. Og så givet danskerne en ganske, ganske god start på Elite Round her. Her i pausen kan I se højdepunkter fra første halvleg. I får lige scoring til 1-0 her. Efter forrygende forarbejde fra Elias Hansborg Sørensen. OB-spilleren ude på venstre siden. Hun lader den lige til rette for Randers-angriberen, og så stod det altså 1-0. En suveræn start for danskerne. Og
Det gav altså en, en god bund og en, en god start, der gav selvtillid til holdet. Og gav dem roen også til at finde det her andet rigtig, rigtig fornemme mål. Noah Sasa med en kølig afslutning på det her fine, fine oplæg fra Noah Narti. Den her vinkel er rigtig, rigtig fin bagfra. Man kan se, at afleveringen ligger lige præcis, som den skal. Og så også en dejlig dansk jubelscene. Og de her tilskuere, de har altså haft en rigtig god første halvleg. De har fået set en masse gode danske højdepunkter. Dem kan I også få se her i pausen, mens jeg lige hviler stemmebåndene, så kan I få højdepunkter fra første halvleg. Og så er vi selvfølgelig tilbage med anden halvleg, når spillerne kommer på banen igen.
Og vi er tilbage med de sidste 45 minutter her fra Jysk Park. Opgøret mellem Danmark og Sverige, som man kan se på vores scoretavle, så er det altså 2-0 til Danmark efter en ganske glimrende første halvleg. Det var altså en halvleg, hvor Danmark kom tidligt foran og altså sad på spillet i store dele af første halvleg og generelt gjorde en rigtig, rigtig fin indsats. Svenskerne har skiftet ud her i pausen. Har taget Emmanuel Tanner ud, og så har de skiftet Malik Mogede ind. Mogede kom ind med nummer 11 på ryggen. Og svenskerne er gået om i det, der ligner en 4-3-3-opstilling. Spillet 4-4-2 i første halvleg. Her danskerne, Simmelhack og Ford Jørgensbak, Danmarks femte i opgøret her. Men ligner altså en lidt mere offensiv svensk satsning her til anden halvleg. Og der skulle også ske et eller andet, havde man lidt på fornemmelsen af efter de første 45 minutter, hvor de ikke kom frem til det helt store. Her er Andreasen med hjørnesparket, kommer først på. Julius Bæk forsøger at sende den videre. Han får den igen her, muligvis. Noren Arti samler den op. Kanka på bolden. Bayer Leverkusen-spilleren. Og ingen grund til, at det danske landshold skal sådan stille sig alt for langt tilbage. Det vil altså lune gevaldigt, også med en 4-0 sejr, hvis man kan få det med herfra. Det er sådan, at når man skal udregne to af regnskabet i puljen, så er det resultaterne mod nummer 1 og nummer 3, der tæller, og altså ikke kampen mod det hold, der ender som nummer 4. Så hvis Danmark kan slå Sverige stort, og Sverige så slår for eksempel Letland, jamen, så vil det stille Danmark i en rigtig god position i forhold til to egenskabet, næsten uanset hvad der sker. Man skal selvfølgelig altid stile efter at vinde gruppen, det er klart. Her er svenskerne med en mulighed og en scoring, og den kom lidt ud af ingenting. Og det var Jadel Kanka med reduceringen. Og så kan vi snakke nok så meget om 3 og 4-0. Så svarer svenskerne altså tilbage med det samme her i anden halvleg. Vi får her målet igen. Ja, det er lidt tilfældigheder, der giver den muligheden. Og han kommer godt frem til den og får den vippet over til Sander. Der kommer lidt på mellemhånd, da bolden bouncer frem og tilbage flere gange.
Og svært at skulle forudsige den. Eller det udfald. Og så fik vi altså spænding, om ikke andet. Men selvfølgelig en ærgerlig start for det danske hold, som har været så kontrollerende i første halvleg. Og med det samme altså indkasserer en scoring her. Svenskernes offensive tilgang her i starten af anden halvleg, altså med det samme bonus. Svenskerne på spil her i venstre siden. Og Jari ligger den godt til rette. Og så en mulighed for 2-0. Eller 2-2, undskyld. Og den sparker han et godt stykke forbi. Majet her. Som ellers får en stor chance her. Der skal han jo nok ramme målet. Ja, en wake-up call for det danske hold, som har mistet bolden igen. Måske en svensk mulighed. Her bliver det så 2-2. Katastrofestart på anden halvleg. Svenskerne har udlignet på bare 6 minutter. Montaner Majet, som havde afslutningen for kort tid siden, gør det til 2-2. Får den her ind på den centrale del af banen, og igen lidt en tilfældighed, at han får den med sig. Men igen en scoring til svenskerne, og det er jo ligesom det, der tæller. To, der forsøger at takle ham, og på dansker, der kommer en lille smule for sent i blokeringen. Ja, den er godt nok også lidt uheldig. Og en kæmpe dukkert til det danske mandskab. Og jeg siger det lige igen, efter en så flot første halvleg, svarer svenskerne altså igen med to hurtige mål her i anden halvleg. Det var Jadel Kanga til 1-2 og Montander Majet til 2-2 for svenskerne. Og nu handler det lige om for de danske drenge og lige få rystet det her chok af sig, lige få stabiliseret sig. Nej, kæmpe chance igen, og svenskerne er utroligt tæt på at komme på 3-2. Jadel Kanga kunne blive dobbeltmålscorer. En hel sindssyg udvikling på den her fodboldkamp. I sidste ende Gustav Fraglo, der får sparket til hjørnespark. Dansk hold, som er lidt på randen af knockout.
Og så er der ikke mange dueller, der er gået danskernes vej. Det hører også med til historie. Nora Sasa, der har slået sig. Og behandling til FCK-spilleren. Og imens kan danskerne altså måske lige tunde sig, og måske kan de lige huske lidt på det her, som skete i første halvleg. Nemlig nogle fremragende scoringer, som så gav udgangspunktet for en rigtig, rigtig flot første halvleg. Det er det, vi skal tilbage til. I stedet for, at man kommer til at tænke på, at nu skal vi undgå flere scoringer, og nu skal vi passe på og det ene og det andet. Det er bedre, hvis danskerne kan komme lidt længere frem på banen nu og få sat sig på bolden igen. Og så vil vi gerne have sådan nogle afleveringer her, og sådan en afslutning her for Nora Sasa. Der stadigvæk får lidt behandling uden for banen. Han tror jeg ser okay ud. Håber jeg da, så han kan komme på banen igen. Tager lige lidt vand, og så ser det ud til, at han er klar til at løbe op ved sidelinjen og komme ind igen. Målscoren til 2-0. Om ikke andet, så kan vi da sige, hvis man var i tvivl om det var, om det er underholdende at se en U17-landskamp, så fik vi det da i hvert fald bekræftet det her inden for 57 minutter, altså fire mål, store chancer og masse godt spil her. Og vi sender jo altså også de to næste kampe for Danmark her på vores Facebook-side. Det er på lørdag. Møder vi Letland klokken 19.00. Og så på tirsdag klokken 14 hedder det Schweiz, der er på menuen. Her Vindløf, som kæmper sig til et frispark i venstrebakken fra Bayern München. Marco Olsson Valdes på bolden. En af de mange spillere. Brommapojkerne. Nu har så mange spillere fra Malmø med i den svenske trup. Og et uafgjort resultat, ja, det kan selvfølgelig bruges.
i den her gruppe, men det vil altså unægteligt give Danmark et meget, meget godt udgangspunkt, hvis man kunne tage en sejr her. Her er lidt miskommunikation. De får selv reddet den ud umiddelbart. Og den har ikke været ude. Nej, det godt komme tilbage af Fraglo. Gustav Fraglo. Danmark endelig sådan i possession og ro på, ligesom vi så det i første halvleg. Der er en spændende sidste halve time, vi har i vente her på Jysk Park. Hvem vil det her mest? Hvem vil risikere mest i jagten på de tre point? Sverige har også lige fået taget sig en puster efter det her hissige pres og den hissige start, de fik på anden halvleg. Ser her de to trænere, Roger Franzén og Kenneth Weber. Der står de agerer trupperne. Frispark til Theo Sander. OB-keeperen. Som altså allerede bliver satset på som anden målmand i OB's Superliga-trup. Hvor han sidder på bænken. Noget af skulderklap i en så ung alder. Theo Sander er 17 år. Og har altså allerede været til prøvetræning i Juventus. Og er en spiller, der altså er skyhøje forventninger til. Kæmper her på U17-landsholdet med Silkeborgs Aske. Andreasen om pladsen i målet. Andreasen, som også har prøvet at sidde på bænken til en Superliga-kamp for Silkeborg. Så fik Julius Bæk lige en sidste formaning for dommeren, inden der kommer advarsler på bordet.
på lørdag spiller svenskerne altså også. De spiller allerede kl. 13. Møder Schweiz i anden runde. Det er altså den første EM-slutrunde siden 2019, at man kæmper om at kunne komme med til. 2020 blev den aflyst i Estland, og i 2021 var det på Cypern, at det skulle have været afholdt. Covid-19 satte en stopper for begge turneringer. Generelt har der jo altså været meget få U-landskampe i coronatiden. Derfor måske endnu mere vigtigere i år, end det plejer at få et hold med til en slutrunde og få den erfaring og give spillerne en mulighed for at blive matchet på den allerstørste scene i deres årgang. Bakic videre til oplæggeren til 1-0. Elias Hansborg Sørensen, han får frispark. OB-spilleren. Som har noteret sig for 18 mål i U17-ligaen. Kun overgået af angrebsmarkeren her på landsholdet. 22 kasser. Valdemar Andreasen. Endnu en gang med dødbolden. Og Nati sparker den et stykke over. Jeg har ikke fået så meget ud af dødboldsituationerne. Har haft en 5-6 hjørnespark og et par fine frisparksituationer. Bænken for Danmark sidder, som sagt, reservekeeper Eskelet Andresen. Der sidder Matteo Grosso, Malte Bøndergaard, Emil Vinterhøjlund, Mads Nybo Lauritsen, Nikolaj Lund og så Magnus Munk Bjørnholm. Mangler desværre Bertram Larsen fra Brøndby, som er ude med sygdom. Og så Oscar Højlund heller ikke blev klar til at skulle spille. Så lidt en bet for Ken Weber i forhold til at kunne skifte offensivt ind i hvert fald. Man har stadigvæk Emil Højlund, som sidder derude. Som kunne være en mulighed at bringe i spil. Emil Højlund, som har fået to kampe for FC Københavns første hold. Begge i Conference League mod PSV Eindhoven. Både ude og hjemme kom han i aktion.
Kasper Karlsson, der er gået i græsset, i kunstgræsset her på Jyspark. Nu er så svenskerne godt på bolden. Og en aflevering til Vindløf. Ayari. Karlsson, Ayari. Og han sparker forbi over målet. Ja, det var et stykke udefra, og en lidt svær position. Men svenskerne er så lige nu dem, der har mest held med at få sat spillet. Og lige nu er så det helt store kvalifikationsrace i gang på tværs af Europa. 8 grupper i alt med 4 hold, i de fleste af dem i hvert fald. Der er lige en pulje, hvor Rusland er blevet udelukket fra, men ellers 4 hold i hver pulje, hvor de to bedste i stort set alle puljerne får en billet videre til Israel til sommer, hvor U17 EM-slutrunden altså skal afholdes. Danmark er så vært for gruppe 2, hvor vi har Schweiz og Letland som de to andre hold. To hold, som spillede tidligere i dag. Schweiz vandt 1-0 og er så på 3 point lige nu i gruppe 2. Danmark og Sverige lige nu med et enkelt point hver, som det ser ud. Så derfor ingen tvivl om, at det er en must-win-kamp på lørdag mod Letland. Udskiftning Danmark. Udgår nummer 7, Alexander Sibbelhavn. Der får vi Magnus Munk Bjørnholm på banen fra FC Nordsjælland. En af dem med allermest erfaring på U-landsholdsniveau erstatter målscoren til 1-0. Alexander Sibbelhavn, som har spillet færdig. Nordsjælland spiller er så Magnus Munk Bjørnholm, som kommer ind og lægger sig op på en af de offensive positioner. Han lægger
så ud til venstre, og så er Elias Hansborg Sørensen gået ind centralt. Tilskuere mødt frem. Nati med gode ting her for frisparket også. Så det der, det er smart. Og der er en afslutning. Ja. Endelig, kan vi sige her i anden halvleg, kom der lidt fra en ellers lidt halvanonym dansk offensiv. Ja, god nedtagning. God teknik. FCK-spilleren. Det der, det var også en glimrende aflevering fra Magnus Munk Bjørnholm. En mulighed her nu. I højre siden. Sarsak får ikke lige helt held med aktionen, men godt at se, han forsøger derude. Han må meget gerne byde ind med sin... sin speed og sin pågåenhed, manden her i billedet. Åh, jeg er lige ved, at Magnus Munk Bjørnholm får den der med sig. Og en svensk spiller med krampe, ser det ud til, eller hvad? Ja. Yeah. God gammeldags krampe. For den svenske kaptajn. Fredrik Nissen. Her får vi reduceringen til 2-1. Og det var altså lidt her og der en bold, der kom frem og tilbage, og så et fint chip. Majet, målscoren til 2-2, bliver skiftet ud. Alex Lindeløf kommer ind. Ludvig Torell kommer også på banen. Majet med målet altså til 2-2 i chokstarten for Sverige på anden halvleg. Får hans aktion her. Og han også lige er lidt heldig med at få den med sig. Men det er han nok ligeglad med.
For det gav altså en udlignende scoring. Et godt spark, han får sendt afsted til sidst. Og nu er så skiftet ud, Majet. Og 10 minutter igen for det danske hold. Så tror jeg, Frederik Nissen er gået ind på banen. Nu har fået lov af dommeren. Koster en advarsel, og så må han lige ud igen. Den svenske anfører har ikke fået lov at komme ind. Og det giver altså en advarsel. Så må han stå her og vente lidt på, at dommeren vinker ham ind igen. Ja, der er ikke helt styr på det lige nu. Og der bliver han vinket ind til den svenske anfører. De er fuldtallige igen. Til de sidste 10 minutter har altså... Og igen for at understrege, der er ingenting, der er fast, uanset om Danmark vinder, spiller uafgjort eller taber. Men det vil altså være en rigtig, rigtig fin start. Og sætte svenskerne under pres inden deres kamp mod Schweiz på lørdag, hvis vi kan tage en sejr her. Men som anden halvleg har udformet sig, så kan det også være, at en uafgjort er fint. Fraglo med indlægget her. Åh, den er lige ved at komme frem. Hans Bo Sørensen. OB-angriberen er nu altså på toppen. Og frispark til svenskerne. Ja, der bliver gået til den. Dansk indkast. Sverige skifter Charlotte Kanka ud. Målscoren til 1-2. Og i stedet for sender man Edvin Tellgren på banen. Og han blev altså også den profil, vi havde highlightet inden i opgøret her med en fornem scoring, hvor han fik den med sig og lige chippede den over Theo Sander til sidst. Og satte altså gang i det svenske stormløb, vi så i starten af anden halvleg.
Jonsbak. Vi har ikke fået så meget ud af dem indtil videre. Og nu vil være et godt tidspunkt. Opbakning til danskerne. Andreasen med Jonsbakket. Nati i en god position. Bæk. Ja, fint lavet af Gustav Wagner. Sideskifte over til Bakic. Bæk med en god aflevering ud til Bakic, så skal han ind og udfordre, trækker ind i banen. Brøndby-spilleren og sparker den et stykke over mål. Og en svensker, der er helt færdig. Marco Olsson. Valdes med krampe, tror jeg også. Danskerne straks hen. Og brokser lidt over tidsudtræk. Bakic som altså tog noget initiativ her. Godt at se, desværre altså var lige mangel på kvalitet i afslutningsøjeblikket. Ja, og så også Brøndby Bakken. Ja, Josef Vangala klar til at komme ind i stedet for Valdes. Bangala også en spiller fra Parma, som Emmanuel Tanner også var det ham. Vi så i første halvleg for svenskerne. Og så skal vi også have Esbjergs Nikolaj Lund på banen. I stedet for Noren Arce, som har spillet en god kamp, synes jeg, på den centrale midt. Sørensen. Ah, et par gode træk det her. Andreasen videre ud. Spillet over i den anden side. Svenskerne får dog presset godt op. Bakic. Paolo. Ja, det er godt taget med. Sasa. Ja, så mangler den sidste aflevering. 3 minutter lagt til. Ja,
klart frispark. Og Julius Bæk, der går heller lidt. Specia, spilleren, Danmarks anfører. Og det uafgjort resultat her, hvis det holder. Som jeg må se, hvor brugbart det er, blandt andet efter næste kamp i den her gruppe, som er mellem Sverige og Schweiz på lørdag kl. 13.00, altså inden Danmark spiller mod Letland. For Fraglo. Endnu en svensker i græsset. Jeg synes faktisk ikke med, når vi tænker over det med de her, det er tredje gang nu, vi har en svensker i græsset til, til behandling og til udstrækning, at det er særlig lang tid, vi har fået 3 minutters tillægstid. Også en del udskiftninger med videre. Svenskerne har i hvert fald givet sig fuldt ud, må vi konstatere. Parkit med indlægget her. Og det var lige ved at blive farligt, et hjørnspark. Får vi, og så ville det være et godt tidspunkt at endelig udnytte alle de mange dødboldsituationer, vi har haft i den her fodboldkamp. Valdemar Andreasen må gerne slå et godt indlæg nu. Det har været meget til første stolpe, at vi har sendt den. Her kommer den lidt længere ind. Bakic. Sasa med indlægget. Igen lidt uheldigt. Den bouncer ud igen. Og hvad så her? Et spark fra distancen. Ah, det er altså ganske glimrende. For en af de bedste på Danmark i den her kamp. Nu er Sasa. Det havde været et vildt tidspunkt at hakke den der ind. Det blev det altså ikke, og i stedet for 2-2 efter en rigtig, rigtig flot første halvleg for det danske mandskab, som kom på 2-0 og spillede generelt svenskerne ud af brættet, så startede Sverige altså med buller og brag i anden halvleg, scoret med efter bare 6 minutter havde de scoret 2 gange. I anden halvleg, så blev det altså 2-2. Nogle skuffede danske spillere, synes jeg godt, man kan fornemme, de havde den her kamp, hvor de gerne ville have den. Men blev altså alligevel ikke til de der 3 point, som man har lunet gevaldigt. Vi får lige målene fra opgøret her. Og det startede jo altså fremragende efter 9 minutter. Alexander Simmelhag, der er udnyttet et fremragende oplæg fra Elias Hansborg Sørensen. Thank you. Og den danske jubel blev kun forøget med scoringen til 2-0, så kom efter 42 minutter. Det var